Goddag alle sammen. Velkommen til Lupinvej-podcasten. Det er Nikolaj. Sorry, ved det. I dag skal vi kigge på et spil, der nok ikke behøver super meget introduktion, men det er God of War Ragnarok, som nok er en af de mest ventede spil i år, og har været det i lang tid, siden 2018 udkom. Jeg var ikke sådan fan af 2018. Jeg synes, det havde nogle interessante ting. Det gjorde nogle gimmicks og så videre, som var sjove at se på første gang. Så det havde en selvfølgelig flot grafik, og det er meget Sony produceret i den forstand, at det er sådan, det er stort, og det er bombastisk og alt det der. Og alting er håndholdt med kameraet, det ser meget in your face-agtigt ud. Og det blev for mig lidt en gimmick til allersidst. Jeg havde også lidt svært ved Kratos og Atreus og så videre. Men jeg nød det stadigvæk mest bare for at se historien igennem. Combat var lidt hit and miss for mig. Men lad os se, hvordan det nye er. Det her, det er en total blind reaction på starten af spillet. Jeg har vitterligt lige startet det. Og så, jeg tænkte, det var faktisk måske en lidt mere interessant måde at gøre det på, også for at undgå sådan de store spoilere. Så jeg har sagt til mig selv, jeg sætter en timer på omkring op til 40 minutter. Og så tænker jeg, at det plejer altid at være sådan i spil, at sådan omkring 30 minutter, 40 minutter inden, at der sker nogle større begivenheder i spillet. Så igen, jeg ved intet om spillet. Jeg har bevidst ikke set andet end announcement-traileren, de viste for en del år siden, at det her, det var en ting. Så lad os se. Når vi har fanget Hjort. Vi er vel stadigvæk i The Nordics. Og hun er Wuffy. De er store. Og ja, hvis jeg havde sådan en, ikke? Bøjum! Kratos er stadigvæk sad dad, angry dad. Brooding. Kan vide, om det er den samme skuespiller til Atreus, som for det første. Fimbelvinter. Det er jo, the precursor til Ragnarok, hvis jeg husker rigtigt. Det er min begrænsede viden om nordisk mytologi. Jeg vil bare lige vise under settings. Jeg kommer ikke til at rode med det, bare fordi jeg helst ikke fuck, capture-delen op, men der er forskellige indstillinger, som man kan futte rundt med. High frame rate mode er basically, at du enabler 120 hertz eller frames per second, hvis du har en skærm, der supporter det. Jeg har heldigvis en skærm, der gør det. Jeg prøvede det lige hurtigt i starten, for at se, om der var en eller anden downgrade til selve kvaliteten. Det lignede ikke noget, at det var. Men jeg har lige slået den fra, bare for at være sikker på, at spillet optager. Men der er tonsvis af settings til det her spil. Der var faktisk også noget af det. Caption, speak color, subtitle color. Oh.
Speak color er faktisk meget nice en gang imellem. Yellow. Jesus. Jesus. Tonsvis af stof. Tonsvis. Masser af accessibility options til dem, der har brug for det. Hvilket altid er nice. Jo flere sådan noget, jo flere måder man kan få flere folk til at spille gode computerspil, jo bedre. Vi skal alle sammen have mulighed for at kunne nyde et godt spil. Som jeg tænker, det her det er et ganske fint spil. Men lad os komme videre. Quite sick, Atreus. I know, but he was a little better yesterday. Until he wasn't. If he keeps eating, I'm not giving up on him. Der var en day one patch til spillet, som Sony Santa Monica var ude at sige, hey, vi anbefaler på det kraftigste, at du installerer det. Jeg var inde lige at kigge lidt i den for at se, hvad det var, den... Is it hurt? Hvad den ligesom gjorde, det var mest bare at fikse sådan cutscene, ting der bliver broken eller så videre. Nå, hende der, Freya. Hun kan jeg godt lide for det første. Hun var ikke så glad for, at du dræbte hendes søn. Trykker. I am pushing buttons. Endnu mere hun bliver alt trådende. Naked Kratos. Nados. Hvilken knap skal vi trykke på nu? Det ser sharp ud. Er du sunshine, mand? Det er, der er... Det er half fidelity. I'm sorry I couldn't take the shot. I did not wish you to. I keep hoping she'll let it go. You saved her life. I killed her son. There is no letting that go. Yeah. Men ja, når tiden runder 40 minutter, så cutter jeg den. Lige meget, hvor man er hen, eller hvad der er sket. Så tænker jeg, så har jeg vist nok af spillet, og uden at spoil for meget. No. Oh, Cory Barlock. I got it.
det er sjovt at spille det her sådan i counter med hedder det med Sonic Frontiers, som er ja, selvfølgelig et væsentligt anderledes gameplaymæssigt, men det er bare sjovt. Det er sjovt, at de to kommer sådan lige efter hinanden. Jeg vil ønske, at jeg kunne gøre subtitles måske en lille smule mindre. Jeg synes, de virker meget, meget store lige nu. Yes. Nobody see them. Hvorfor? Det er en scary, flot, detaljeret hund, ulv, weirdog. Nå, woofy. Men ja, jeg laver altid den der, hvad den hed? Hvad nu, der var i, det er både i Limbo, men Limbo har det også for et andet spil. Pitfall, eller hvad det nu hed. Gammel Atari-spil, tror jeg nok, det var. Hvor det var altså sådan, start altid med at gå baglæns. I don't hear him. He always says hello. Atreus. Fenrir. You okay, boy? Nå, det er huset fra etteren. Tænker jeg. It's okay, boy. You're okay. I know. I missed you too. Where's your food? Still hungry? Come on, boy. You need to eat. Kan vi vide, om hunden er en større gameplay-element? Eller om det bare er, vi har bare lavet nogle meget flotte hunde til cutscenes? To kill. For what? He's still eating. He wants to live. He is dying. Altid en god måde at starte et spil Disney-style. Et eller andet, enten en far eller en mor eller et dyr skal dø. så ved man. Yes. Serious business. Fast and strong. But you can rest now. Okay? I'll be okay. You can let go now. You have to let go. Hundene var ikke med i det første hold. Der var ikke nogen hunde der, som jeg lige husker det. Andet end der, så har der måske været nogen i baggrunden eller sådan noget, men jeg husker ikke, at der var hunde med i det første spil. Sofna. Opfra. Det er su. Sofna. Hethon. Sofna. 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 Jeg har også valgt at være bevidst meget vag omkring, hvad der skete i det første spil, fordi igen, jeg kunne se ret mange genspiller det lige pt, og både genspiller, når man spiller det for første gang, så det er måske lidt en indikator til, at der er stadig en del mennesker, som ikke har spillet det første, og hvis du ikke har, så vil jeg helst ikke røbe for meget, hvad der er sket i det første. Nemme er bare at sige, at der sker ting. No. Stuff happens. It's the middle of the night. Night does not stop our enemies.
Why? What for? Training is all we ever do, ever. It's not enough. We can't hide forever. We do not hide. Jeg er nysgerrig på, altså et dag, jeg ved ikke, hvor lang det er, jeg spiller. Jeg tænker 25 plus timer, noget af den stil. Men jeg har hørt rygter om, at... jeg tror mere eller mindre, at Sony har været ved at sige sådan, det her er det sidste. Om ikke sidste godt at spil, så er det sidste i den her reboot af serien. Hvilket er nice, fordi at... Jeg ved ikke, om jeg har brug for mere. Jeg ved ikke, om jeg har mere brug for den her version af Kratos' historie. Jeg er personligt ved at være rimelig træt af nordisk mytologi, halløjse, viking shit. Det er så outplayed på det her tidspunkt, så... Det her, det kunne være en, hvis det var inden for videogames-verden, så kunne det være en meget fed swan song og ligesom afslutte med den nordiske mytologi og bare sige, yep, det var det. Ikke mere. I have a moment alone with Fenrir before I bury him. En fed ting, som bare igen er sådan en, hvor man bare ved, at der er nogen, der har haft mange penge til det her. Det er, hvis man lægger mærke til Kratos, hans armor, der er intet af det, der klipper ind i hinanden. Det er fucking vildt. Det er bare sådan en... Det er fucking uhørt at tage ned. Åh, Mimir. Well. Prøv lige at se, om de der subtitles kan gøre bare en lille smule mindre. UI text size. Okay, det kan kun blive... Okay, small. Der er så mange ting. Okay. Der er jo nok skal herinde. Subtitlen... Okay, de er faktisk det mindste, de kan blive. Dang it. Det kan være, at man fjerner den der. Det hjælper lidt. Okay. Tell me what went wrong. The wolf is gone. Oh, no. Not Fenrir. Fenrir, det er også en... How's the lad taking it? Hund i nordisk mytologi, ikke? Som jeg lige husker det. Fenrir. Ved? Jeg er ret sikker på, at det er en special attack move i et eller andet Final Fantasy spil. Tror det er Final Fantasy 7 eller sådan Now time to sleep with my big muscles. Kratos? Are you joining me? Damn, det ansigt, det ser så fucking vildt ud. Det må være konen fra etteren.
Are you ready? You walk as though Emir himself sits atop your shoulders. This is your hunt. I will follow. Very well, Grimples. Fresh kill. At least it didn't suffer. Am I to decipher your grunting? Tell me your thoughts. We hunt a predator. Predators kill. Yes. Predators kill. It is the natural order of things. Your words are misguided. Shh. Approach slowly. It's okay, little one. We want to help. Don't we? No, don't! Come on. The sick wolf we found beyond our stave. He found his way inside. As I said he would. We should have acted. It was not our concern. Yeah, now it is. Stadigvæk. Meget. Det er nok et spil, som lidt ligesom det forrige ender med at være meget tungt på det narrative, og sådan... så meget som du nu vil have, at gameplayet nu skal fylde. Mit problem med det forrige, det var, at det var meget sådan, næsten, jeg vil ikke kalde det loot-fokuseret, men det var tæt på at være loot-fokuseret. Og det, den del var jeg ikke super hyped på, at det skulle være et større sådan selling point til et nyt God of War. Sådan det virkede bare underligt. Man gik rundt og fandt hacksilver. Du har fundet 400 hacksilver. Okay. I don't care. jeg er lidt spændt på, hvordan det her det udmønter sig. Gonna make me pick that one up? Om de bare dobler ned på sådan. Ja. Der er rigtig meget loot. Good boy. Også det gamle, det havde bare sindssygt. Der var så meget customization i forhold til karaktererne. Det sådan, alting kunne opgraderes. Så sådan, øksen havde en... Øksen inde i øksen kunne opdateres, eller opgraderes. Så sådan, I don't know. Det var bare ikke lige mig. Faye. Hey, Faye. Time is running out, my love, and there is much to do. Brother! Yes? Where's Atreus? Hence my bellowing. He never came back from burying the wolf. Det var lidt den her ting, jeg var sådan lidt... blev lidt træt af i det gamle, men den der kamera der er sådan håndholdt, der skal helt sådan være dynamisk. Du skal ikke kunne se, at der er en ny cutscene, der går i gang. Ting der sådan, ja, okay, I get it. Det ser fancy ud. Jeg håber ikke, at det her spil er... Det kunne bare være nice bare med en helt basic cutscene. En normal cutscene, der ikke altid er et kamera, der skal flyve rundt. Og der er one shot take ting. Ja. Baldur's chasm is too unstable, brother. The lad wouldn't try it. This has not been opened. No prints this way either. Boy. Let's see. Tracks heading down to the frozen Have river. You seen boy? That's most likely where he did the burying. Jeg ved ikke, om det kom fra mig, men jeg tror alle havde... da de spillede God of War 2018 på deres PlayStation 4, om det var en PlayStation 4 eller en Pro, at den var basically bare blevet lavet om til en lufthavn af bare larm. Fordi Blazeren bare kigger mig, det spil, det testede bare så meget, det spil. Jeg kan slet ikke høre min PlayStation 5 lige nu.
You don't mean to say you're talking to ghosts again, brother? No. But it is something more than memory. We. Oui. Det er meget af det samme. Use your words, brother. The track stop here. And we're not alone. Humans. Der er stadig glok on. Okay, yes. Godt. Op i luft. Ja, ja, ja. Raider on the left. Kratos XP. Blasted raiders. They should not be this close. We should check on the protection stave. There's a tree up ahead, yeah? Find health and restore Kratos health. Well? You were right. The stave is broken. Explains our trespassers. That's a big bell. A big teddy bear. A bear. Mauled. By what? A larger bear. Wounded. The fight destroyed the tree. We must find Atreus. Aye. Between so the first savage boss fight. And marauding raiders, he may have sought shelter. Big ass bear. Follow the trail. We'll find him. Det ville ikke være fint. Eller det ville være fint. Ooh. Hacksilver? Yay, Hacksilver! Yay! Oh, nej. Det er ikke sjovt. Aha! Trails on the other side of that gap. It's just the other way. Any idea what could have made the lad wander off? We argued. He accuses me of hiding from Odin. Eh, only sensible to keep a low profile. Det er meget nice, at de her karakterer allerede er introduceret. Altså Mimir for eksempel, det er sådan, det føles meget alene det første spil, så det er meget nice, at der er lidt stuff, lidt snacks. Otherwise accurate predictions. I do not believe in så en ting rigtig mange tænkte med, well, med det gamle spil, da de brugte mange af sådan nogle her, sådan, hvor det skulle være sådan, for at skjule loading-tider. Det sådan. Ja, nogle af dem var, men rigtig mange var faktisk bare brugt til at, pacing. Altså sådan simpelthen bare at gøre, bygge op til et eller andet, som der nu skulle ske. Så. And I cut his head off and got some Kratos XP. You not know that I'm God. Little man. What? Hacksilver.
hvorfor for some reason fik det, det lød som om man sagde Optimus Prime. All right, where's that trail gone? Dead people. Kan vi vide, om det bare er sådan, den er på en timer, den bare kører ned, eller er det sådan efter brug? Jo mere du har brugt den, jo mere. Okay. Too many for a scouting party. They must have a camp nearby. I know what you're thinking, brother. But Atreus can handle himself. You've taught him well. So he keeps telling me. Jeg håber, vi når til bjørnen, men der er 10 minutter tilbage. Og så cutter jeg den, fordi at... så må man selv finde ud af, om det her det var noget for. Torches. And the trail leads into that cave. Well, we know where we are going. I'm sure we can find a quiet way in. Or you can do that. Are these the raiders you rescued the wolves from? No. They have not been here long. Det er på en eller anden måde, så føles det forkert næsten at sige, det føles old school, men på en eller anden måde føles det old school. Og jeg er sådan... Det er noget bedre. Okay. Hvad? Jeg ved ikke, hvordan den skulle gøres. På en eller anden måde, så håber jeg faktisk lidt, at hvis de laver et nyt God of War, at Kratos kan gøre det. Basically, at de laver en Halloween ends til det næste. Fordi det er sådan... Jeg forstår godt, at folk har et eller andet forhold til ham her, ligesom med Wolverine og så videre, men det er også bare sådan... Han er bare sådan lidt for meget one note. Og det er sådan, det er fint nok, men jeg ved ikke. That one's got a sling. Look out, brother. Get that out of the way. Det er nok være fjollet at sige, at det her det er det sidste God of War-spil. Det tror jeg simpelthen ikke på. Okay.
Print off ledge. What? Okay, de er dernede. Oh nej. Så kan vi jo åbne. Atreus, are you here? Huh. Well, that's for the best. Let's find a way out. The trail leads back out. We need our own way up to find it again. Forged iron. Oh, nej. De begynder at introducere crafting components. Oh, god. He kept moving when he saw the raiders, and the bear came barreling after. Impressive rampage, I'll give it that. You think the bear was chasing Atreus? Well, just as likely the bear was hurt. Man kan nok ikke komme væk fra den ting. You know the lad. Det er nok meget stadigvæk sådan AAA checklisten. Get away, Bill. Oh! Ja, det er en bjørn. Well, we found the bear, or he found us. Jeg spiller på den normale sværhedsgrad, den standard indstilling. Okay. Wow, der var der noget clipping, der lige fuckede det hele. Screw you, bear! Det er en angry dude, der bare står og smager en bjørn. Det der kamera, de vil så gerne. Det er så fint. De vil, det vil. Så han er en bearwolf. Focus. Heal. What happened? You do not remember. I buried Fenrir. And then I'm not sure. I was so sad. Åh, jeg er douchebaggen, jeg ved det godt. Altså sådan, men ja. Angsty teen er bare... Så runder vi også lige om lidt de 40 minutter. Og jeg cutter den bare præcis på 40.
Og så det var så det. Og så må folk prøve at se, om det var, om det er noget for dem. Ja, igen, det er sådan en af de spil, jeg er ikke nogen, der skal ud og prøve at sælge ideen om, at det her spil er noget, folk vil spille. Det skal nok sælge i store mængder. I didn't know I could do that. You did not do anything. Det er jeg meget sikker på i hvert fald. Not know the reach of your abilities. We will be dangerous without discipline to control them. You've already taught me discipline. I need more than that. I need answers. Answers you don't have. Answers only your mother had. Answers she withheld. Dad? What if there was someone who could help us? Someone that could give us answers about the giants and who Loki's supposed to be? Atreus. Wouldn't it help to understand what I'm becoming? Atreus! Done. Det er der, vi stopper. Det er mere af 2018. I på en eller anden måde, så er jeg glad for, at de ikke har været inde og gøre en hel masse crazy med det indtil videre. Det virker bare som mere af 2018. Hvis man godt kunne lide det, så tænker jeg allerede, for hvad jeg har spillet, at så vil man sikkert godt kunne lide det her. Jeg er nysgerrig selvfølgelig på at se, hvor at det ender med historien. Jeg er nysgerrig på at se, om den rent faktisk slutter. Altså sådan, jeg ved godt, spillet slutter, men om selve historien slutter med Kratos på en eller anden måde. Så det må vi se, hvad der sker. Men jeg tror, vi stopper den her, fordi at jeg vil ikke spoile mere af spillet. Men ja. Okay. Ser flot ud. Meget skarpt på en PlayStation 5. Det må man sige. Man kan godt se lidt, der er noget tekstur, som, hvor det er meget tydeligt. Sådan, nå, okay, der er lidt... Det er også, altså, det er multiplatform, det er også ud til PlayStation, og så, PlayStation 4. Så det er sådan, nå ja, okay. Men fedt nok, at de stadig også ved, at der er mange for PlayStation 4, der selvfølgelig også gerne vil spille toeren her. Så... Lad os se, hvad der sker, men indtil næste gang, så mit navn igen, Nikolaj Frølund Jensen, I har set et video-thing-afsnit fra Lupinvej-podcasten, og så ses vi næste gang. Hej!